Velkommen til Backstage, hvor Sune Rose Wagner og The Broken Beats, de spiller sammen og hver for sig. Vores to frontmænd, de er jævnaldrende, de er begge to fra Jylland. De er begge chefer i deres bands, og så ved de præcis, hvad de vil med deres musik, men der stopper ligheden også. Kim Munk, han drømmer om at skrive den perfekte popsang. Til dagligt arbejder han som nedrivningsarbejder og hamrer store bygninger ned med en kæmpe stor hammer. Og ved siden af ham står, eller ved siden af mig hedder det, der står Sune Wagner. Hvis det ikke modsatte, Sune sidder i sin lejlighed i New York, kigger ud på skylinen og spiller på sin guitar. Så det kunne altså ikke blive mere forskelligt. Derfor tænkte vi, hey, de er to dygtige mænd. De er ret forskellige. Måske også lidt ens. De kender overhovedet ikke hinanden. De skal da spille sammen her i Backstage. Så glæd dig til senere i programmet, hvor Sune Rose Wagner og Kim fra The Broken Beats går sammen om et nummer. Men vi starter i aller højeste gear, nemlig over hos The Broken Beats med The Rules. I voksede op i Jylland på nogenlunde samme tid, lyttede til en masse Nirvana dengang, men I har først mødt hinanden sådan et par gange herinde for meget, meget kort tid. Hvor ligner I hinanden mest? Jeg tror måske, vi begge to er folk, der godt kan lide at sidde og skrive musik hele tiden. Jeg tror, det virker som om Kim er også en mand, der skriver rigtig mange sange. Ja, melankolien der, og hvad kan man sige? Den gode melodi, jo. Ja. Og så har vi begge to spiller guitar. Men hvor er så den største forskel mellem jer? Det er, at Kim han har ikke noget sted at bo, hver gang han er i København. Det har jeg. Jeg er heldig. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Der er ikke lige rullet nogen penge ind på vores konto endnu. Prøv, hvis I nu skulle bytte liv i en måneds tid. Det vil sige, Kim, du skulle over til New York og bo i Sunes lejlighed med udsigt ud over hele New York. Og du skulle tilbage til Jylland og vælte bygninger ned med en kæmpe hammer. Hvordan vil det så foregå, tror jeg? Jeg synes det er i hvert fald klart, at det liv, Sune han har valgt at leve der, det har jeg total respekt for. Men personligt tror jeg selv, at jeg vil blive lidt ensom. Hvorfor? Jamen det kan jeg ikke rigtig svare på. Altså, det er vel en af grunden til, at jeg også har stiftet familie. Og ja, jeg mangler også den anden side der, ikke? Ellers så bliver det for vildt, tror jeg. Så vil det nok gå galt. Men Sune, hvordan vil du have det med at skulle bruge en måneds tid på at smadre nogle bygninger for nogle aggressioner ud? Det lyder sjovt. Det lyder sjovt. Jeg er på. Hvem ved, det kan være, det sker en dag. Sune, du må meget gerne tage plads over på scenen. Vi kender jo Sune fra Psychop Janets og The Raveonettes, ikke mindst. Men i aften har vi ham i hans eget navn, Sune Rose Wagner, fordi Sune har lige udgivet en dansksproget plade. Og derfra skal vi høre, hvad der sker.
Det her var Sune Rose Wagner på Hvad der sker. Hvad synes du, Kim? Super fedt, super fedt. Nu har vi hørt det nogle gange også, det er super fedt. Ja. Sune, du har jo altid haft store ambitioner, masser af selvtillid, og det har taget dig fra Sønderborg til København til London og så New York, hvor du føler dig allermest hjemme. Hvorfor det? Jeg synes, det er en meget inspirerende by at være i. Jeg synes, den har en god størrelse, og der er en masse gode mennesker, og der er meget sådan, god respekt blandt mennesker, og en masse gode kulturer og sådan noget. Jeg synes, der er også det sted, man kan gå meget i fred og bare lave de ting, man har lyst til at lave. Prøv at fortæl mig, hvor du har det allerbedst. Når man sidder om morgenen der og kigger ud over byen, skyskraber og sådan noget, og så sidder og skriver sangen, der synes jeg sgu, jeg har det rigtig, rigtig godt faktisk. I skal jo spille en sang sammen lige om lidt. Hvordan har det været at øve sammen? Jamen, jeg synes, det var fint. Vi havde lige en times tid i søndags, hvor jeg var nede i deres øvelokale. Det er jo ikke særlig meget. Nej, men altså, vi har jo begge to ret travlt lige her for tiden, så vi valgte også et nummer, som var sådan forholdsvis simpelt, men tit og ofte så er der også de simple ting, som er rigtig svære, så jeg håber på, at det går godt. Ja, yeah. Jamen helt sikkert, det er rigtigt. Altså det der med de simple ting, ikke? Altså hvis der bare var en masse, man kunne ligesom tage og skjule det bag, men altså det er nok det super simple nummer der. Og så må vi bare sparke bolden i mål. Jeg kunne akkorderen, det har vi aftalt, og Sune han kunne, keyboard riffet. Lad os ikke vente længere, I må meget, meget gerne tage plads. Den engelske gruppe OMD, de udgav sangen Enola Gay i 1980. Enola Gay er også navnet på det bombefly, der under 2. verdenskrig var med til at bombe den japanske by Hiroshima. Her er Sune Rose Wagner og Kim Munks fortolkning af Enola Gay. Værsgo! Stayed at home yesterday. Aha, words can't describe the feelings and the way you lie. These games you play, they're gonna end in more than tears one day. Aha, in all the gay, it should never have to end this way. It's 8:15, and that's the time that it's always been. We got your message on the radio. Conditions gone wrong and you're coming home. Mother proud of little boy today. And your kiss, oh, it'll never fade away. No, okay, it should never have to end this way. Aha, no, okay, it shouldn't fade in our dreams away. On the radio, conditions normal and you're coming home.